dir die Pants, die Pro von meinen, bei dir samt Ticken vorkauf. Wo man gang, haja Mr. Ting und die will, war vorkauf. Du kommst mich gerade, ich habe in die Dojo und es ist nicht. Ein von meinen Männern haben mich dann im Mund, mit dem DJ. Die für die, ich höre ein Porsche, geh in der Lille, den Bage. Die der Panzer, die Pro, hele tiden på at få mig ind. Så de sender fem patruljer, de skal ned mit hjem. Og jeg tror, det er fordi, at jeg kører i en Porsche Cayenne. Han stopper, stopper ikke i livet, fortæl mig, hvad tror I? Jeg har bare en ny ar på min krop, fordi jeg ikke forstod det. Halv fra min sokker til min sko, min bror, det er blodig. De der panser, de prøver at få mig sammen selv, som jeg har boet i. Det er normalt, det er normalt. Brug som vising, det skal bruges. Giv mig stakker, giv mig lapper, giv mig alt ind i en pose. Skifte på dem alle sammen, skifte bare min metode. Hvis de stakker for mig, hey. De vil alle sammen prøve til det ser, at du bygger som Black Ops. De kan alle sammen prøve ind til Minimi, rive lidt check-up. Ligesom splitter ravne, jeg er det ligeglad, giv dem alt shot. Og når der er en af dig, er der ikke mange af dem, der er ingen backup. Hele livet er alene, min bror, jeg kan aldrig være her. Det er så bungee jump, hver gang jeg tager det her. Hvem flasker halsen peger på, du kender dig først. Har en lang ting, jeg kalder Chelsea, det er jeg må tage. Ace.